ligesom at kunne hente åndsbillederne igen frem fra sjæledybet, og give dem nyt liv, og pleje dem der. Det er den tidsopgave, der ligger for alle, der ligesom vil vende tilbage. Og det der med at vende tilbage, det er også i en vis forstand at komme hjem, så hvor ringen sluttes. Så man kan sige, først der, i det nye fællesskab, hvor det gamle og det nye, det mødes, der aner vi det, som fortælles i myten, at alt det gamle dukker op igen som det nye. At der mødes alt igen. Så det ligger som sådan et urbillede i myterne. Og det er faktisk tidsdramaet, der rulles op for vores øjne i øjeblikket. Hvad vil vi? For eksempel med friheden. Hvad vil vi? Ja, har vi et ægte frihedsbegreb? For eksempel? Hvad er frihed? For eksempel? Måske er frihedsproblemet det 20. århundredes vigtigste problem. Så det er altså meget væsentligt det, at man finder sansen for igen at hente de billeder frem, der har livet i sig, og ikke døden i sig. Og denne vej kalder jeg nogle gange vejen fra magi, altså fra den gamle magiske bevidsthed. Vejen fra magi til imagination. Og imagination. Det har jo noget med ordet image i sig. Noget med billedet. Det har også noget med magi at gøre. Og så har det egentlig noget med nation. En ny nation. Som de sagde i ungdomsoprøret, to what state do you belong? Så bliver det svaret til, to the state of mind. Altså, hvilken stat tilhører du bevidsthedens? Woodstock Nation eller det. Der kommer altså det med, at denne nye nation, det er en nation af et nyt fællesskab, hvor en ny billedbevidsthed bryder frem igen. Og der er det jo almindeligt, at man også sådan betragter, når jeg vejen fra magi, man taler nogle gange om en arkaisk, magisk, mytisk bevidsthed frem til den intellektuelle i dag, som vi har her. Nu må jeg undskylde min tavlekultur, den er meget dårlig for. Jeg dyrker for mig et kinesisk landskabskunst, hvor der skal det hele fortone sig ud i en tåge, som helst ikke ser noget. Altså, der må ikke være bratte overgang. Det skal være ligesom sådan en palmeblad, hvor sneen ruser af i. Nej, så det må jeg lige undskylde. Men ellers er vejen herfra, hvor der mener man, at det er en opstigen til den moderne bevidsthed. I virkeligheden er der tale om et fald, hvor man kan sige, at det arkaisk, magisk, mytiske ligger højere op, hvor man kan sige, at i tilværelsens nulpunkt her, der har vi intellektualismen i dag. Og hvis der skal ske en opstigning, og ikke en fortsat dekadence, eller en hvis der skal komme en ny generation, og ikke en ny degeneration, så er det vigtigt, at man får rettet op på skævheden. Hvis denne linje fortsætter ned efter, så sker der en dæmonisering af menneskene og samfundet. Så bryder ulvekræfterne igennem. Dyrekræfterne bryder igennem. Derfor er det vigtigt, at denne nye bevidsthed her, at man får den bygget op, og at man altså ikke har øje for, altså ikke hænger sig så meget i, hvad hedder det nye, men er klar over, hvad er det nye. For der er mange, der vil tale om en integral bevidsthed, eller en kosmisk bevidsthed, eller en skabende fornuft, eller en imaginativ bevidsthed, eller noget. Det er væsentligt, det er, hvad er fænomenet i sin kerne udtryk for? Har du forstået det, og kan du hente det frem i dig selv, og lad det blive stærkt? Så tror jeg, man har forstået, at myterne, de er ikke fortid, men de er lige så meget fremtid. Ja. Nu har jeg vist talt længe om.
Skal vi lave en spørgerunde? Det synes jeg var en god idé, hvis der er nogen, der har spørgsmål. Ja. Skal vi prøve at høre, om der er nogen, der har spørgsmål? Ja. Når man snakker om kelterne, kan man så sætte lighedstegn mellem kelterne og så de mennesker, der boede her i Norden, altså det, vi kalder Norden i dag, Skandinavien. Var det ikke en anden stamme? Var det kelter også? Der er sådan lidt forskellige teorier, men nu kan jeg nævne en af dem i hvert fald. Der hævder man, at det var indogermanske stammer. Altså det vil sige stammer, som egentlig trængte op nede fra Europa og trængte op til Norden. Det er den ene teori, og det er vist nok den, historikerne mest hælder til, tror jeg nok. Men så er der altså også en anden teori, som egentlig siger noget andet, som siger, at kelterne er efterkommere af en anden kulturstrømning, som har at gøre med dette sagnomspundne ø-rige, man kaldte Atlantis. Hvor, så vidt jeg har forstået, hvor man vist nok taler om, at da Atlantis gik under, så var der forskellige folkestammer der med særlige præsteførere, som udvandrede fra Atlantis. Og de udvandrede fra Atlantis hen over, så vidt jeg har forstået, hen over Europa og også den nordlige del af Skandinavien. De gik østpå, og der mener jeg, at der er en teori om, at man taler om, at kelterne efterkommer egentlig af de gamle Atlantider, eller gamle folk fra Atlantis. Og ja, men jeg har ikke dykket så langt ned i det der egentlig, altså. Men der er muligvis folk, der kan svare på det her, for der ser jo mange her, som har kendskab til de her ting, meget mere end mig. Og det er... ja. Hvor får vi alle de stammer fra, hvis vi går så langt tilbage, som vi går helt tilbage til Adam og Eva? Ja. Så får vi en helt masse stammer, når vi kommer lidt længere ind. Ja. Hvor kommer det fra? Det er jo ingen, der kan svare på det. Nej, det er jo sådan lidt af et paradoks, det der med... Hvis altså Bibelen er rigtig, ja. hvor kommer så alt det andet fra? Ja. Er der nogen, der har nogle bud på det? Og så er kultur, det er jo egentlig også et underligt begreb. Hvad er kultur? Ja. Det er den ene kalder kultur, og den anden, nej, det er slet ikke kultur. Ja. Jamen, det er rigtigt. Er det ikke det, Storm P. han siger? Det er noget, man pusser vinduer i? Jo. Eller møbler i, eller politur. Ja, der er et spørgsmål. Når vi nu kommer ind på, altså højskole og Grundtvig og alt muligt, det fremmer, det indeholder nogle rødder. Men jeg vil nok ligesom gøre opmærksom på, at det er Steiner, der taler om musik. Han taler om denne meget farlige følelsesmusik. Og når nu kommer vi på terningen og den, ja. så vil jeg godt lige tage, han siger, hvor så den der. Den er hernede i æsken. Der er den, ja. Det er den der. Så hvis han, det der sker, det er en differentiering. Han taler om differentiering som noget meget centralt, der efterhånden dukker op i de forskellige specialiseringer. Som han siger, man skal absolut sætte som noget ganske centralt. Den røde dernede vil godt have. Og det siger han der. Egentlig ligger ideen, at vi her, ingen kan med den store viden, der efterhånden kommer, beherske, altså generelt. Før i tiden var kultur noget, som var alment. Man vidste alle, man havde alle sammen læst den samme bog for, og man kunne diskutere. Det kan man ikke i dag. Man kan endda ikke i sit fagområde være, altså kan vide alt, hvad der ligger der. Det er kun en lille smule, man har. Men det, der han egentlig lægger, det er, at vi accepterer, at vi danner specialister her med viden på de forskellige områder, der derefter får en forbindelse hernede til, og hernede til, og hernede til, og hernede til. Og der taler han netop om polariseringen, at følelsen
at det er noget, der derefter kommer som en dynamisk spil mellem de to kræfter. Og der har der været også i vis kreds, både altså når vi taler om mystik, når vi taler om visse bevægelser inden for højskolen og andet, at man har haft en slags gefühlsmystik. Steiner er meget forsigtig inden for det der. En ting, hvor jeg synes, det er meget sjovt, når man kigger på, hvor er så de gode kræfter, vi for eksempel har. Og kigger vi lidt ud af Sønder Boulevard og kommer ud til kræftafdelingen. Så er man nu begyndt, skal vi sige, at arbejde med ud fra, det er Erno Metze, psykologen fra Aarhus, der har arbejdet en del i Kalifornien. Hvor man netop for eksempel, altså selvfølgelig kender man altså det cytostat, altså disse cellegifter og stråler og alt muligt, det ved man, og det kan vi heller ikke undvære. Og kirurgien er også udmærket. Men samtidig arbejder man derude med musikterapi, med afspænding, og man arbejder med de ting, der er kommet i Amerika om, altså netop for eksempel kræftbehandling, med billedbevidsthed. Billedbevidstheden er noget, der for eksempel også inden for selve psykoterapien, men også ikke alene mere inden for psykoterapien, men så også inden for de psykosomatiske sygdomme, og endda så stærkt over til de somatiske sygdomme som cancer, at man der går over til og egentlig forbinder afspænding, musik, billeddannelse. Og vi ser jo også i Amerika i dag en strøm af gode ting. Netop med en visualisering, altså det ord, som du sagde, minds, kommer op på en helt anden måde, og en meget sund måde. Så man kan jo sidde sådan set og begræde, at vi nu ikke mere ligger i de gamle strukturer, vi ligger ikke mere i romantikken osv. der. Vi er faktisk inde i det, som Steiner gør opmærksom på. Et meget spændende felt, netop i den der, men hvor hver enkelt har sin rod her, men ikke er bange for at have specialiseringen. Og der arbejder det altså vældig positivt, for eksempel et par 100 meter herfra. Ja, det er meget spændende at høre. I det hele taget er der jo et kolossalt skred i psykologien i de her år. Også med kreativ dagdrøm og med at skrive sin egen livshistorie også. Og med at arbejde med sin dybere lag i det hele taget. Særligt det der med kreative dagdrømme, det er sådan en ting, der har bredt sig meget derovre. En ting, jeg synes er væsentligt, for eksempel i forbindelse med det med at skrive livshistorie også, det er jo noget med, at man der prøver ligesom at finde, hvad er et gennemgående mønster i dit liv? Hvad er nogle grundlæggende træk? Hvilke problemer støder du på igen og igen? Findes der et særligt mønster, som er kendetegnende for dit liv? Og kan du komme på sporet af det, så du kan se, at det er en grundlæggende problemstilling, som har været i måske din slægt langt tilbage i tiden. Kan du få fat i de ting og få dem bearbejdet? Så det vil sige, at der er egentlig i moderne psykologi også der åbne mulighed for at arbejde med sit eget liv og sin egen livshistorie som et led i man kan sige i en livslang uddannelse, kan man sige. Og det er det rigtigt, at denne superspecialisering i dag, den er jo kolossalt vigtig og væsentlig. Men den rummer altså også en fare. Den rummer især den fare, den meget snublende og nærtliggende fare, den at jo mere videnskab og værdier adskilles fra hinanden, desto dybere bliver krisen. Hvis ikke man har øje for det, så forstår man ikke, hvorfor for eksempel en gruppe af de mest fremtrædende atomforskere for nogle år siden trådte sammen og sagde, ja, det man nu har gjort teknikken til og hele udviklingen til, det har vi ikke villet. Altså med henblik på den udfordring, eller den fare, som atomvåben repræsenterer. Og der ligger så det, at viden og værdier er blevet adskilt. Og der ligger, man kan sige, at jo mere videnskabelig viden trænger frem, desto mere fortrænger den moralske viden. Det er en lovmæssighed. At for at noget kan udvikles, så må den lade andet tilbage i udviklingen. For man hævder
eller det har været et grundlæggende aksiom, eller en grundlæggende forudsætning bag den moderne videnskab, det har været, at den er værdineutral. Man siger om det videnskabsideal, som har hersket bag især naturvidenskaben. Det har været, at det var en værdifri videnskab. Den var neutral, den var objektiv, den var saglig, det var ikke noget, som havde noget med ens følelser. Dem skulle man helst holde udenfor. Og jo bedre man kunne det, så nåede man frem til det rent eksakte i naturvidenskaben. Men problemet er, at når denne videnskab bliver anvendt på mennesket, så er man ikke nået frem til at kunne anvende, eller hvad skal man sige, man er ikke nået frem til en ny helhedsvidenskab for mennesket. Det vil sige, at man har altså naturvidenskaben som med sit krav om værdifrihed eller værdineutralitet. Men når den er løs af værdier, så er det klart, så ligger det også tæt på, at den er værdiløs. Altså der er en sammenhæng imellem, for det betyder, at den er værdiløs over for eksempel at blive anvendt på det levende. Den kan overvejende kun anvendes på det døde, og det er det rigtigt, at specialister har et vældigt. Altså for eksempel lægevidenskab er den gren, der måske næsten er mest specialiseret, super specialiseret, helt ude i det helt utrolige. Der opstår et problem, for der opstår, hvad skal samle alle disse informationer fra disse specialister til et helhedssyn. Eller en af de ting, som er noget grundlæggende ved det, man taler om som et nyt videnskabssyn, der er ved at trænge igennem i de her år, det er, at man taler om et nyt paradigme, et nyt tankemønster, som bryder igennem. Og et grundtræk ved den, det er, at man mere og mere må erkende, at forskerens egen holdning, hans egen holdning til forskellige ting, hans egen etik og moral, også har indflydelse, også er bestemmende for den videnskabsopfattelse, han har. At hans holdning til kunst og til menneske, hans menneskesyn også spiller ind. Og det vil sige, at så har man nået frem til, at vi jo egentlig ikke endnu er nået frem til en videnskab om mennesket. Fordi vi har ikke kunne overføre den objektivitet, som vi kunne på at bruge på døde ting, den kunne vi ikke overføre på livet selv. Og så kom problemet der, når man i dag taler om humanistisk videnskabsteori, at alt det er fra ende til anden stort set ikke andet end varianter af den naturvidenskabelige model. Og det er sådan en af de store ting, altså virkelig store problemer, at selvom man i åndsvidenskaben har haft et helhedssyn på mennesker, og også haft en videnskabsteoretisk, i hvert fald har Steiner haft en videnskabsteoretisk indfaldsvinkel til at løse erkendelsesproblemerne, så er problemet i dag, at det ikke er slået igennem. Altså, det er ikke, der kan man sige, der mangler man nogle brobyggere, hvis man vil sige det. I hvert fald er der også faretruende perspektiver ved dette. På den anden side er det rigtigt, at man ikke længere kan, flygte, som man både gjorde i det med at tage stoffer og med flygte ind i kollektiver, flygte tilbage til moder jord-bevægelsen. Den går ikke. Men problemet er, hvordan man forvandler dødskræfterne i videnskab og teknologi i dag også. Forvandler dem forvandler dem ved at give dem en anden retning, at de bliver stillet i en anden tjeneste. Man har sagt det så tit, det er rigtigt selvfølgelig, det er enkelt, at teknikken, den skal ikke herske over mennesket. Det er mennesket, der skal herske over teknikken. Det er så enkelt en ting, men det er så stor en ting at virkelig gøre. Så det var ikke sådan et direkte svar, for jeg kunne nok ikke ramme det. Ja. Er I også ved at være skudt helt i seng nu? Det er... Er der et sidste spørgsmål? Ellers kan jeg nu har fortalt så meget om det her med, at man skal være alsidig og prøve noget nyt. Det vigtigste ligger på sidevejene, altså på de små, og det frugtbare og det farlige, det hænger sammen. Jeg var nede på en husholdningsskole for nylig, der var der en, der sagde, ja, en erfaren mand, vi plejer at sige, det er sådan en, der ikke er sluppet lige heldig fra alting.
Så der har man altså dristighedspolen i tilværelsen. Den skal man også have med. Og der kunne jeg godt runde af med at lave en lille dristig ting, hvis det var. Nemlig, og nu har jeg snakket så meget om det, at man skal have det hele forbundet med hinanden, ikke også? Og så man skal også have fat i digterne selv. Så jeg kunne slutte af med at synge en sang, hvis I kan holde det. Skal vi ud og prøve det? Det er en sang, som netop handler om at blive menneske. Og den er skrevet af Grete Risbjerg Thomsen. Og melodien har jeg stjålet fra min lillebror. Og så kan vi runde af med den. Ja. Fordi hele temaet, det har sådan hele tiden kredset omkring det der tema, at blive menneske. Og det har hun skrevet, synes jeg, meget fint om her. Det koster mere end du ved, at vinde sig en sjæl. Først må du ned i vejens grus, og under hver mands hæl, og under hver mands hæl. Og værveløs og lille må du være alles nar. Du skal igennem skam og angst, og brændes ren og klar, og brændes ren og klar. Først når din lille stolthed smelter bort i smertens bål, når du måske med bange sind et stort og ydmygt mål, et stort og ydmygt mål. For først når du har mistet alt, når du har blødt og lidt, får du dit eget ansigt, som for evigt kun er dit, for evigt kun er dit. Der vil det ske, at alle som du strejfer på din sti, må viske, se et menneske går netop nu forbi, går netop nu forbi. Tak skal du have.